jagten. Vi har det så dejligt. Jamen for satan har ikke været skønt, har ikke været dejligt min morgen. Er det ikke det bedste, der har været nogensinde? Sådan ja! Og de færre sig ikke det anden, jeg det er sgu da skot. Hårdt op i røven, og det er ikke en spil flere år, det er lort, de laver herude. Undskyld, men som det kendt, så er det jo finalen, og vi står op og stopuger. Vi kører ikke for tid der, og vi kører til en af biler, der simpelthen bare er gået løs, som det hedder, det er bog der. Så er vi klar? Er publikum klar? Så er vi alle klar. Så kører vi! Og nu er alle hold op. Og den er oppe, den er oppe. Så er han på den gang igen. Så må han lige ned. Ja, og den er oppe igen. Nej. Det er sgu da ikke godt. Det var imponerende at se nøglen i dag, det kører stadigvæk. Det er næsten også det eneste, der kører. Sådan ja! Så skal jeg få en krammer, din sag. Okay, godt lov, jeg nu får han 2 år. Så kan han ned og lade det er bilboks i Særborg. Og kommer det stærkt til. De kan godt komme hinanden på. Og han selv de har fejlet, og de har kæmpet, og de har slåsset, og de gør væk. Men det er jo det, så tror jeg nok, at han skal have en pokal også. Hvis der er rigtig underrettigheder. Og der står en eller anden form for plads, en eller anden sted, jeg ved ikke, hvor der er en video. Men jeg tror nok, den er på vej.